Ja, måske man skulle have lidt brød til kaffe, siger beta-brød. Hvad er det for noget møg? Palermo-boller. Italiensk fisk. Kan jeg hjælpe med noget? Nej, har I smagsprøver? Føj for satan, for satan! Jeg tror nu alligevel, jeg vil smage lidt mere. Vi har bare nogle andre smagsprøver, hvis det er. Hvad er det for noget, du vil have mig på, hva'? Så jeg falder for den slags. Føj for satan! Kan du det frisk magt frem? De prøver som der er en til at købe alt muligt. Nymålen spray. Hej, kære, hvad er det for noget? Jeg skal ikke have noget af det. København og virkelig spøj for den nede. Altså enten så skal du have noget, eller så skal du ikke. Nej, kunne vel få en lille smagsprøve. Nu må du altså lige slappe lidt af. Hvad siger du? De skal ikke snære af mig. Den har jo været på gulvet. Så skal den jo smides ud. Hey, hov. Du ikke fortælle, at du har i lommen der. Det lille svin, den havde jeg jo med hjemmefra. Satan Sibion. Det er min egen kaffe. De besvin, det lærer dig. Men du skal ingen steder. Vi skylder mig for at være 20. Det er vist højere end 20. Hvad fanden er det?